I artiklen undersøges sammenhængene mellem fodsår og arteriesklerose og iskæmi. Der er anvendt et observationsstudie, som i dette tilfælde er en tværsnitsundersøgelse, også kaldt cross-sectional study. Tværsnitsundersøgelse er anvendelig, hvis man ønsker beskrivende data, men samtidig giver den ringere mulighed for at studere årsagssammenhænge. Ifølge artiklen bliver 316 personer med type 2 diabetes og perifer arteriesklerose spurgt, og 62 personer blev udvalgt som aktuelle. Et observationsstudie er et naturligt studie, som ikke manipulerer eksperimentets deltager. Artiklen undersøger relationen mellem en sygdom og eksponering i en defineret population på et bestemt tidspunkt. Det er et øjebliksbillede og resultatet af en association, da resultatet i artiklen er, at der kan være en sammenhæng mellem diabetesfodsår og arteriesklerose, men at det er uafhængigt af iskæmi.